Så har jeg fået EA Play. Okay, så skal jeg bare ind i FIFA, eller hvad? Det er faktisk genialt for dem. Det, altså, det, et eller andet sted, det kan mega nok godt nemt at betale sig, hvis man køber FIFA coins, ikke også? Og så købe det der abonnement. Hvad er de udløbet, de transfers der? Nej, nej. Nu kommer den Doppelbæk Sportstask med Anisimp. I don't know, bro. Den skulle gerne komme ind for et par uger. Det er i hvert fald det, jeg har fået lovet. Nøj, hvad siger du så? Så har Krøjst alligevel sparet en del, hvis han har købt det der. Hvad siger, hvis han ikke har købt det? Nå, hvad er det, vi siger, reglerne er? Taber vi en kamp, så er det en pakke. Vinder vi en kamp, så er det, så er det to. Er det, vi siger? Så kan vi FIFA aften eller komme ind for træning. Grineren. Sejr nummer 3, uafgjort nummer 2 og nederlag med dem. Okay. Vi har lige haft en nederlag, så lad os hoppe ind og... hvad fanden køber man? Så er det bare den, man køber. Jalapeno! Okay. Hvad må man gøre med det her, chat? Det må vi ikke bare. Jeg skal bare ikke åbne en pakke, han laver en kind of road to glory. Det ved jeg ikke, om jeg gør. Altså, nu føler jeg lidt, at det er lidt unfair. Jeg sidder og spiller mod hold, der har der er 3-4 gange meget mere værd end mit. Og dermed også har bedre stats. Og dermed bare vinder, fordi at... Selvfølgelig, en ting han spiller bedre, det kan jeg godt acceptere. Men han har et hold til 400.000, der alle hans spillere løber bare hurtigere end mine, og så videre. Og skiller meget mere og sådan noget der. Hvor mine, de jogger lidt mere rundt i spinaten. I kraften med andet røde kort på ham der. Du var heldig modstand den kamp, ja, det går jeg også ud fra. Vi har vundet en kamp i dag jo. Du er også langsom angreb. Jeg føler, de svarer nok. Han har Messi, ham der. Hvordan er det her fair? Altså, er Messi ikke fucking dyr? Med sig. Det giver ingen mening, det her. Ej, det må han bare ikke tage, den der. Det må han aldrig ikke tage, den der. Det er da også svært at se, hvad man spiller til, når ingen engang kan se længere fremme. Ej, nej, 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 nej. Der er nogen, der ikke lige så, at jeg takler en spiller ind i feltet der. Det er fint. Jeg er nødt til at passe på med, hvor meget jeg spiller den sammen her. Altså, jeg kan ikke engang få lov til at løbe med bolden, uden der bare kommer en fod lige ind imellem. Prøv lige at se det der, mand. Prøv lige at se det der. Prøv lige at se det der. Dude! Jeg skal lære at aflevere på andre måder. Det er så overhovedet ikke den fucking eller stikning, han skulle lave det der. Hvordan tager min spiller ikke den der? Jeg synes, jeg, det er godt lavet, det der. Når jeg spiller draft, jeg lægger meget nøgen... Lort, hvad? Nøgen lort? Hvad får jeg ud af at spille draft? Du skal løbe fremad, kammerat! Ja. LOL! Hvad? Undskyld, hvad? Var det fordi, du var offside, eller hvad? Du peger, hvis du kører hele vejen til finalen. Det er heller ikke nemt, når dommeren han holder med ham her, mand. Chat, hvis jeg vinder mod ham, er sådan officielt fucking mærkelig. Nej, jamen altså... Han står også bare og spiller med bolden, det lille svin, mand. Den skal bare... Den skal han ikke have lov til at have, den der! Altså, mine forsvarsspillere, de fatter da... Oh, det er fint, det der. Det er fint. Men, jamen... hvad gør man med sin situation der? Han har jo bolden allerede, i det, han kommer tæt på mig. Jeg kunne intet gøre der. Det er da helt, det er da helt forfærdeligt, man ikke kunne gøre noget i sådan en situation der. Det skulle bare væk, åbenbart. Ball roll. Spil bolden. Jeg føler bare slet ikke, at jeg har nogen oppe i angrebet. Jeg ved ikke, hvorfor. Er det fordi, min position er mega mærkelig, eller hvad fanden er det? Jo, let's go, Malikias, mand. Det er jeg glad for. Okay, forklar mig lige, hvordan hans bold... forklar mig lige, hvordan hans boller ikke støder sammen. Jeg har lige sat den på offensiv nu. Jeg kan da godt mærke, det er det, der er galt. Sagde med godt sred, det der. Jamen, altså, jeg kan bare ikke gøre noget i sådan en situation der. Ej. De begynder altså at blive rigtig svært i kamp her, synes jeg. Jamen, hvorfor tager jeg ikke... hvad skal jeg gøre for at tage bolden? Hvorfor tager min spiller ikke bolden? De lader den bare køre lige forbi dem. Hvad er det for noget, det her? Men så... Hvad skal jeg få at spille draft? Muted. Du har 12, hvis nogle gange skal du kigge bagud for at skabe huller i hans forsvar. Kig bagud. Så han der ikke vinder med det hold, er en seriøst pis. Men han er fucking Messi, alt muligt. Altså, hvad skal jeg sådan oprigtigt gøre? Nej! Han er alt for langt fremme, mine spillere der. Hvorfor står han sådan, der målmand bare kan tage bolden lige foran snotten på ham? Det er da fuldstændig åndssvagt. Mega fjollede attityder her. Hvis jeg får et mål på ham, jeg skal bare parkere bussen. Der er ikke noget andet at gøre. Sæt med godt hakke ind, det der. Ja, kom nu! Nej, hvor er det, hvis jeg ser på hovedet?
Så jeg føler ikke hovedstød. Det spil her, det er noget, der fungerer overhovedet. Spil nu til den rigtige spiller, din Dynamo fuckmund, altså. Du er opvokset i en børnehave. Det er godt nok sygt, det der. Hvorfor er du ikke med i Twitch Rivals Warzone? Er det NA? Højst sandsynligt. Men det er fordi, det er imitation, eller jeg ved ikke sgu ikke, om det er fordi, de inviterer mange forskellige streamers, eller hvad de gør. Jeg synes også, det er lidt mærkeligt, at kun er blevet inviteret én gang. Men altså, det er jo basically også free money at blive inviteret, så man kan jo ikke rigtig sidde og klage over ikke at blive det. Sæt med godt forsvar, jeg har lige nu. Hans spillere, de er altså alvorligt mærkelige, det mener jeg. Hey, prøv lige overvej, det der min spillere, de spiller! Jeg græder snart, mand! Min spiller bliver ved med at spille til hans! Altså, det er som om min spiller har smør på fødderne. Bolden, den glider lige forbi dem. Altså, han er fucking Pogba, altså. Manden, han koster mere end mit hold. Fucking snotfjes, altså. Jeg kan ikke gøre noget, lad mig nu give mig hjælp, en eller anden spiller! Prøv lige at se det der. Altså, helt ærligt, hvad skal min spiller gøre? Tryk firkant og kryds for en nem skudfinde, når du lærer den, så bliver det helt meget nemmere. Firkant og kryds? Det giver da ikke noget, gør det det? Det synes jeg nok, det er vildt, det der. Jamen, prøv at se, chat! Kan I se, hvad jeg mener? Min spiller, de bliver ved med at spille til dem. Du skal bare have noget gode takt. Custom takt, så tilbyder din spiller af sig selv. Jamen, det er der næsten nødt til, kan jeg mærke. Altså, jeg føler virkelig ikke, jeg har en chance efter den kamp her. Han har selvfølgelig også et meget bedre hold, end jeg har, så det vil da også være helt umærkeligt. Så vil det også være helt mærkeligt, hvis han ikke... Mine spillere, de er jo helt clueless. Firkant og kryds hurtigt efter hinanden. Altså, bare en spilding af sådan en stikning, eller hvad? Det er også som om, mit forsvar, de står meget mere åbent, end hans gør. Prøv at se... Jeg har ikke noget med de spillere, han har. Det er dig, der styrer dine spillere. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor mine spillere, de har så meget smørfødder. Altså, det er bare som om, hans spillere, de æder... Altså, de suger bare bolden til sig. Det er en flok HTX'er, der fucking er på narko. De suger bare. Men det er kraftet med nogen, der lige skal til at tage kørekortet på glatbane, altså. Så er jeg nødt til at have nogle gode taktikker, så er der så nogen, man... Min spiller... jeg kan bare ikke gøre noget. Når først jeg har mistet bolden, så er der ikke noget til at få, at de tager den tilbage igen. Jamen, tag den! Det var... Oh my god. Det var den bedste fucking bold, du har fået i verden, det der. Så fucker du den op, mand. Jamen altså. What to fucking do? Du skal kombinere noget til Division 7 uden taktikker. Der er ikke nogen, der fortæller mig de der taktikker der. Ud af, at man kunne lave lidt små ændringer i dem. Og du kigger på de taktikker, jeg har ikke rørt dem. Jeg aner sgu ikke, hvad det ene eller det andet, det betyder. Taktikker er vigtige, siden hvornår. Jamen, så er det nogen, der giver mig deres taktikker eller sådan noget der? Altså, er det ikke bare sådan noget copy-paste noget? Det er jo din egen, men jeg aner ikke, hvad det betyder. Der er jo sgu da 15.000 konfigurationer. Chat, jeg har ikke lavet et eneste hovedstød i hele det spil her. Hvordan fuck laver han et hovedstød der? Hvad laver min spillere? Når du engang... Hvordan gør han det der? Altså chat, jeg er nødt til at sige, hvis det er, jeg møder endnu et eller andet hold til 500.000 efter det game her, så spiller jeg ikke mere i dag. Altså, så er jeg bare ikke råd til at fortsætte, kan jeg mærke. Har jeg fået et rødt kort, det game her? Oh, du spiller fucking... Så er der bare afsted. Men jeg kan ikke gøre noget, jo! Rengøringsfolk, hvordan skal du bruge det til, hvis du skal pakke? Alle hans spillere er også bare 10 meter højere end mig, mand. Det er som om, jeg sidder og spiller fucking rollator-racer mod en flok håndboldspiller, altså. Deres hoveder er sgu da 15 gange over mine, mand. Jeg bliver seriøst ved med at spille den til dem. Der er ikke noget at gøre. Fedt. Hans spillere, de er meget hurtigere end mig. Der er ikke noget at gøre. De kigger ikke... Altså... Ja, GG. Chat, vi spiller CS også en dag, hvis det fortsætter efter det game her. Det mener jeg. Vi skal simpelthen ikke se på det her. Altså, der er ikke noget at gøre. Altså, det er jo ikke engang sjovt, det her. Det er ikke fair. Kæft, du tyder. Jamen, det er sgu da klart, man har et hold, der koster 10 gange mere end mit, mand. Det er klart, jeg taber. Så skal man ikke være mere retarded end det for at se. Open pack, så får du bedre hold, bro. Jamen, det kan da ikke passe, at det er så meget er det virkelig så meget pay to win, det spiller? Jeg har lige haft det så sjovt de sidste 2 dage, så nu kommer jeg op mod at spille mod nogle hold, som slet ikke er ligesom mine. Fordi de er 15 gange dyrere. Fordi du købte spillet så sent. Det har da ikke noget med noget at gøre. Ja, det burde ikke have noget at gøre. Åh, herre Jesus. Prøv igen. Vi prøver en gang til. Hvis vi møder et eller andet... Altså, man har Messi. Han koster mere end hele mit hold. Gang 3, mand. Folk er kommet i gang. Det er du ikke. Jamen, det har der ikke noget at gøre med. Chat, kan vi ikke blive enige om... Jeg har, altså, mit rating... Skal vi lige tjekke mit hold rating bagefter?
Flames er altså ikke heldige, de er bare bedre lige pt. Det er desværre bare sådan, at inden grinder du for sygt på en Road to Glory og spiller mange kampe, så køber du til pakker og bruger rigtig mange penge. Det er alligevel vildt nok. Men prøv at se her, chat. Er vi ikke igennem rating? Den er baseret på sådan nogenlunde gennemsnit af en spiller her, i forhold til det der rating-nummer, de har. Jeg møder folk, der har sådan 5-10 mere i rating, end jeg har. Det er jo ingen som helst mening. Så når bare køre promopakken. Jackson Dimension 5 møder sagtens hold, der er dårligere end det der. Du kan sagtens møde lortehold på igen. Jamen, jeg vil da ikke møde lortehold. Jeg vil møde færrehold, altså. Hvad fanden bliver der hele af det der rating-system? Lige meget til en vis grad at lave rated spillere, som er bedre end højt rated spillere. Både og. Der kan selvfølgelig godt være individuelle forskelle, men sådan overordnet set, så giver det jo en rimelig god idé om. Men er det ikke mere åben? Hvornår er det, der kommer nye? Kommer der ikke nye pakker i dag eller et eller andet? Så er det FIFA, fordi Mark helt i bunden. Så selv en 86-rated spiller kan du kun få 6K, så skal du bruge mere penge for et sygt hold. Køb nøjer. Men nøjer er ikke god. Skal vi lige have en lille trøstepakke? Det her. Hazardspil. Det er fuld hazard, det her virkelig. Nu har jeg bare fundet godt. Det ser bare overhovedet ikke godt ud, det der. Kan stille 400 gange bedre, er det rigtigt? Hog? Eller en draftjacks? Men er der nogen point i åbent, de pakker her, de udløber min team? Kommer der så ikke nogen nye? Kastel god. Hvad siger du, han koster? Han syger mig. Jeg har en draft, efter du har købt ham. Jeg forstår ikke, hvad det er, jeg skal lave med det draft der. Du kan få syge pakker, hvis du går til finale draft. Kan du ikke også, man er god, hvis man skal det. Sygt raw. Man bare baner fandme sindssyg. Meget høj ham der. Draft er ikke for nybegynder, han er det. Bare hurtigt ham der. Jamen, lad os køre ind igen.